Jeg har fundet den her kiste i Plantorama. Jeg synes ikke, der er noget som helst Halloween, som ser virkeligt ud. Altså, jeg ved også godt, det skal ikke være virkeligt, men det ser bare så kunstigt ud. Den her kunne jeg egentlig godt tænke mig at forvandle til sådan en trækiste. Men det er jo en fordel, at man kan købe det billigt, hvis nu man fik det sådan lidt anderledes. Og lidt mere livagtigt, så skulle man nok give 3 gange så meget for det. Du har også muligheden til at forvandle den her til en trækiste. Jeg vil vise dig nu, hvordan at du bærer dig ad. I hvert fald, hvordan jeg har båret mig ad. Så jeg vil starte med, hvad jeg bruger. Jeg bruger en lineal. Og så har jeg en pen her, jeg vil bruge til at presse ned i. Lave et mønster. Så har jeg sådan en hvid blyant, farveblyant. Så vil jeg i første omgang starte med at markere det. Sådan så jeg får de der træstykker, som jeg vil. Eller på den anden side, så skal jeg lige have fjernet ham her. Og ham gemmer jeg, for ham kan jeg bruge til noget andet næste gang jeg får en idé. Jeg starter med at lægge linealen og tænker, jamen linealen har faktisk lige den størrelse, som jeg vil bruge, hvis det var et bræt, jeg havde brugt og bygget det op selv. Så jeg tegner med den her farveblyant rundt omkring den. Og så fortsætter jeg sådan, så jeg har, det ser ud som om, at brættet er gået hele vejen igennem, og så har jeg sat korset på bagefter. Skal det se ud som om, ikke? Det er meget nemt, fordi det er lige den størrelse, jeg kunne tænke mig at bruge, så det er jo ikke så svært lige at lave det her. Det passer også faktisk meget godt med størrelsen på trækorset. Det er ikke noget trækors, men det bliver det. Synsmæssigt i hvert fald. Se, nu er det vigtigt at tage enderne, fordi der er jo ikke et bræt, der ser sådan ud. Det er jo sådan mere lige ud, så der kommer et lille stykke bræt ude for enderne her. Sådan. Ja, sådan ser det så ud. Så skal der krattes ned i det her hvide striber, som jeg har lavet. Og der bruger jeg bare en kniv, der kan bruges hvilken som helst kniv, man har lyst til at bruge. Jeg skærer bare så langt ned, sådan, hvor jeg tænker, okay, det er så tykt de der træplanker er, som jeg har brugt til kisten. Og så skal det skrabes ud bagefter, og det sviner virkelig meget, men han støvsuger klar. Sådan noget styropor, det sviner virkelig. Klæber sig til fingre og alt muligt, men jeg er væk med det. Så, men det er det mindste af det. Det er faktisk ret nemt. Det kræver ikke det helt store at forvandle sådan en kiste her. Når det hele er skåret igennem, så er det godt at finde sådan en spids genstand, hvor man ligesom kan kratte det der styropor ud, der ligger nede i revnerne, fordi at ja, det skal jo ud. Men der kan man ligesom, men det kommer vi til. Bare skære godt ned, og så kratte ud bagefter.
Jeg har sådan en, som tandlægerne bruger. Men man kan også bruge et søm eller et eller andet spids. Det er bare for at få lidt af de der fnuller op af det der ligger nede i revnerne. Så krab det godt ud. Det skal bare være sådan, så man kan se niveauforskellen. Og lidt senere fylder jeg noget i revnerne og de forskellige ting, jeg laver. Så er det meget godt, at der er plads til noget, så det ikke bare ligger i overfladen. Se, når jeg kratter ud i alle mine striber, så begynder jeg at lave sådan nogle slidhuller forskellige steder på kisten. Og fordi det skal jo se ud som om, at det virkelig er slidt, og der har kravlet noget på det, og været nogle insekter, som har spist lidt af træet, og det skal sådan fordeles pænt over det hele. Husk også, at korset får lidt, der er 2 pletter i forvejen, der hvor skelettet sad fast med noget lim. Så der kan man sagtens sætte noget slid på korset også. Det er også godt at lige skrabe kanterne. Det er jo klart, at meget bliver skrabet af i kanterne. Så ser det mere ægte ud. Så. Nu bruger jeg en gesso fra Cadence. Det er en sort gesso. En gesso er sådan en, som jeg bruger på mine projekter for at være sikker på, at jeg kan male alt muligt andet ovenpå, fordi at det er en form for en primer, som sidder rigtig godt fast på alle produkter. Og nu skal det jo være sort her i baggrunden, det i hvert fald så. Men I slipper for at se, at jeg maler hele låget, så det ikke bliver en alt for lang visning af det her. Men husk kanterne. Og så når I maler på overfladen på kistelåget, så er der jo alt det der er blevet krattet ud. Og der er det altså vigtigt, at når jeg går i gang her med at male det, så sørger jeg for at komme rigtig godt ned i revnerne. Så kan man godt tage et tykt lag på, og så sørge for at presse det godt ned. Og så alle de der forskellige afskrabninger, der er rundt omkring, kom godt ned, fordi det er jo nu blevet til lidt huller. Og det nytter jo ikke noget, at det bare er hvidt, og der ikke kommer maling nok ned i alle krogene. Vi viser kun lidt her. Så er jeg malet helt låget. Så er jeg sådan en krattepind. Og den bruger jeg til at lave nogle lette striber, fordi det skal jo ikke være dybt, ligesom da jeg lavede de der revner. Det er bare for at lave sådan et mønster, så det kommer til at ligne træ. Der kører jeg bare lidt hen over de forskellige. Jeg kan godt se, at det kommer til at ligne træ, men effekten kommer først, når jeg går i gang med den næste maling. Så.
Og igen, husk korset, at det også får de her. Man skal ikke presse ret meget, men det giver nogle striber. Det her, det er en brun kosmos. Det var desværre bare en kort visning, men det er en brun velurmaling, som tørrer mat op. Jeg tager noget af malingen, og så på en paptallerken, for så tørrer jeg noget af malingen af igen, så der ikke kommer sådan store brune klatter. Men jeg maler så på tværs af de her riller, jeg har lavet. Så kommer det til at vise selve strukturen i træet, i mit fæggetræ. Det kommer til at ligne et træ mere og mere, desto mere man kommer på af den brune maling på tværs. Den lægger sig så på det, der ikke er skrabet ud, og sådan så der er mulighed for at fylde noget i rillerne og hullerne bagefter. Det giver lige det rigtige look, synes jeg. Den teknik, jeg bruger med at tage noget maling af, det er også tørbørstning, man kalder det. Så tager jeg en likvid voks, som er sådan flydende voks. Jeg har valgt en grøn farve, fordi det får træet til at se lidt muggen ud, der hvor det er gået i stykker. Fordi der hvor træet er gået i stykker, der mener jeg, at der har simpelthen kommet lidt vand ind og alt muligt fugt og gjort det sådan lidt. Så det putter jeg så ned i alle revnerne og alle hullerne. Så det var der jo plads til, fordi jeg alligevel havde en dybde i revnerne og en dybde i hullerne, så der kunne ligge lidt og give lidt liv til kisten. Husk det hele, også i kanterne. Det er meget vigtigt, det må godt få lidt ekstra i kanterne. Og hjørnerne og inde i rundt omkring korset må det også få lidt. Jeg håber, jeg inspirerede jer til at lave sådan en kiste. Der er masser at hente ude i Plantorama. Ja, jeg fylder lige lidt ned i kisten for at gøre det sjovere, når nu er man fjernet låget. Det kan man jo gøre efter behov. Jeg har altid behov for at lave lidt ekstra sjov. Så det var det for denne gang, og så håber jeg får lyst til at prøve. Det er faktisk nemt og sjovt.